Shop til dyr. Og hvis ikke I har været nede i hjørnet og kigge, så tag lige en tur rundt om hjørnet og kig på deres ting. De har mange gode sager. Vi har en tredje præmiering, vi skal af med også, og den går til Fiona Windberg med Tiana, som løb i tiden 29:69. Og der er stand-in på. Tillykke til dem. Vi er klar med en præmieoverrækkelse for Vi vil gerne se Natasha Gerhus med Sejder, Helle Gerløb med Duffy og Hanne Svejstrup med Sandy heroppe til præmieoverrækkelse. Yeah.